Okay, nu skal vi i gang med vores opvarmningsprogram. Kom op og stå og prøv at være med her sammen med børnekoret. Det er det fedeste ved korprøven, det er altid at varme op. Godt, så strækker vi til siden, alt hvad kan. Til siden og hånden på brystkassen. Og så siger den. Og så suger vi luft ind i hånden. Og pust ud. Og stræk lidt mere. Stræk. Rigtig godt. Og slip. Godt. Og så til den anden side. Stræk. Og hånden op på brystkassen. Og så siger den. Og suge luft ind i hånden. Og puste ud. Stræk lidt mere. Kom. Yeah. Super. Godt. Og slip. Og så ryster vi lige. Super fint. Så fint. Så drejer vi lige en gang, så vi ikke slår nogen. Og så suger vi luft ind gennem et sugerør sådan her. Og så puster vi ud med en lille trutmund. Som om vi skulle sige sytråd. Sug luft ind og pust. Og håndfladerne presser luften ud. Blæs. Vi skal i gang i motoren. Og en gang til. En raket, der flyver. Og pust ud. Mere luft. Blæs. Og sidste tur. Og pust ud. Sådan. Mere. Godt. Så ryster vi igen. Super fint. Først så øver vi os lige i at åbne munden rigtig stort. Og luk. Godt. Og så gør vi munden kæmpe stor, når vi hopper. Boks med hænderne. Trækker vi lille spilvævstråd her. Super godt. Så putter vi malerpenslen ned i vores malerbøtte. Sådan her. Rør godt rundt, og så siger det. Så maler vi lige lidt, så der bliver flot inde i klasselokalet. Så siger vi. Op og ned væggene. Kig hvor I maler. Op og ned. Og ud med tungen. Svært, så kan man bare gøre det med læberne. Og hele loftet skal have en tur. Kig efter hånden og i maven. Super fint. Så vender man sig mod en makker. 2 og 2. Og så sætter I hænderne sådan her. Og så siger I sådan her. I love you. Kom. I love you. I love you. Stræk jer så langt igen. Jeg er skør. Og ud med armene. Jeg er cool.
Jeg er for sej. Jeg er sej. Jeg er super cool. Jeg er super cool. Og man, jeg synger fantastisk. Jeg synger fantastisk. Så skal I lige high five til naboen. High five. Yes. Så er vi klar til at synge.